med på jagt. Hvis ikke jeg havde haft dig med på jagt, så havde jeg ikke opdaget den. Den er rigtig fin. Peter Handmink, den skal jeg udstoppes. Det kunne jeg godt finde på. Sige, sidste år, der var sidegevinsten jo på bæverturen, det var jo et vildsvin. Så hvis sidegevinsten i år, det er en mink, så er det sgu ikke så galt. Så er Nikolaj Kirk. Så sagde lige før, du nød. Hvis bæverjagt, det var det her, sidde i solen, så. Og vi havde lige hørt den rumsteret op bagved alle det der, det er klart sådan trækasser, og hvad fanden står jeg, hvad der har været der i. Ja, vi så den morges også. Det er rigtigt. Og så kommer den ud på sporet her. 17 meter fra mig. 15-17 meter væk. Kalange. Det er nogen sat i. Pst, pst. Se der. Slød skuddet. Nu må vi krybte og røgne en ko med heroppe. Og var Anders, der kuglen røgne deroppe. Men jeg går heldigvis en god bakke op. Så. Det er svært at være inde. Ja, så. Den er. Han har lige været nede og bakke ind, og så kørte igen. Det var ikke 10 minutter forinden. Hvad er det nu at skrive til ham, hvor fanden han kørte igen? Anders. Har han svaret for det? Nej. Jeg har også sendt et billede til ham af minken. Kæft, det var godt, mand. Det var helt forrygende. Jeg har oplevet nogle lignende, selvfølgelig. Så jagt er jo sådan noget totalt uforudsigeligt over. Det var perfekt. Der er en bitte bandit der, den skulle. Bare væk. Ja, det har jeg spurgt om før, de er totalt frede. En time om året. Mink? Ja, det er nytårsaften. Har nu kæft? Nej, de må skydes året rundt. Det er et forhat dyr, for den tager alt af yngel, fisk, ænder, ællinger. Så den er uden for jagttid. Og sammen i Danmark må du også skyde den hele året rundt. Jeg prøver at spole tilbage, fordi du er en fejl, jeg sagde af banden. Bandt du? Ja. Hvad skrev, sagde du? Okay. Ja.